ude midt i Danmark ligger der en ø, som hedder Samsø. På Samsø er der en masse dejlige børn med rigtig mange forskellige interesser. Jeg hedder Tina Aniela, og jeg er fotograf. Jeg flyttede til Samsø i 2015, og jeg bor på Sydøen. I starten af året 2018 gik jeg i gang med et projekt, som hedder Øens Børn. Her skildrer jeg, hvilke interesser Samsøs børn har lige nu. Samsø er en ø, der er 28 km lang og 7 km på det bredeste, og med en kyststrækning på 120 km. Der bor ca. 3700 indbyggere, hvoraf 600 er børn mellem 0 og 18 år. Udstillingen finder sted på Vadstrup 1771 i maj måned og Rosens Hus i september og oktober.